Ja, så velkommen til anden afdeling af mit lille videoklip her om, hvad det vil sige at være biografdirektør, hvad det vil sige at skaffe film og sætte repertoiret i en biograf. Og den anden halvdel, den skal handle om, hvordan man forbereder sig til en festival, og så også lidt om, hvordan Cannes Filmfestivalen 2010 den forløb. Jeg forbereder mig personligt. Det er lidt forskelligt, hvordan folk gør, men jeg kan jo sige noget om, hvordan jeg personligt gør. Jeg prøver at komme en dag eller to før festivalen starter. Fordi jeg har ikke altid så god tid derhjemme til at sidde og pusle med ting og sager. Så jeg kommer lidt i forvejen, og så går jeg og henter man skal have sådan et badge for at komme ind. Og sammen med det badge, fordi man er akkrediteret til festivalen, så får man også udleveret nogle oversigter over, hvad for nogle film der bliver vist, kataloger og lidt af hvert. Alle de her ting findes også på nettet i dag, men nogle gange er det meget rart lige at have det på tryk. Jeg bruger i hvert fald rigtig meget begge dele. Så sætter jeg mig ned og begynder at læse. Jeg har måske allerede forberedt lidt hjemmefra, for eksempel ved at sende en mail til de forskellige filmdistributører og fortælle, spørge, hvad for nogle film har I, der bliver vist på den her pågældende festival, som I enten tror, I kommer til at få rettighederne til, eller som I allerede har anskaffet rettighederne til. Det, der er nemlig interessant for mig, er ikke så meget at finde den lille perle, som måske er den, hvad skal man sige, meget interessante film, som måske ikke kommer til Danmark. Det er i hvert fald kun interessant, hvis jeg har en formodning om, at den gør det. Så jeg leder ikke efter noget, jeg ikke allerede har hørt om i forvejen, at der er nogen, der er interesseret i. De behøver ikke nødvendigvis at købe det, men det kan jo godt være, at folk kommer og siger, at den der film, den er altså rigtig god. Den kan det godt være, at vi overvejer at købe, eller man har hørt, at nogle andre overvejer at købe det. Men man sætter sig i hvert fald ned, lige når jeg kommer derned, og så laver jeg nogle lister, ud fra hvad de oplysninger jeg har, ud fra det jeg kan læse på nettet, ud fra det jeg kan læse i de kataloger og filmmagasiner jeg har fået fat i, og det jeg ellers ved. Og så laver jeg mig simpelthen nogle lister over, hvad for nogle film jeg skal se. Og jeg har det sådan, at jeg har det bedst med et sted mellem 3 og 5 film om dagen. Helt ikke mere. 4, det har jeg det bedst med, og jeg vil gerne starte med kl. 8, det har jeg ikke nogen problemer med, fordi jeg synes det er meget rart, at man kan få middagsmad om aftenen også, og der måske også lige er 2 sekunder. Men ellers så vil jeg sige, at er det nødvendigt at gå i biografen kl. 00.30 for at se lige den film, som vi alle sammen tror bliver næste års store hit, så gør det. Sådan er det. Men jeg vil i hvert fald gerne op og i gang fra morgenstunden. Det man hører om omkring festivaler, det er jo altid, at der er enormt mange fester, og det er, hvad skal man sige, vældig mange billeder man ser af folk på den røde løber og med et cocktailglas i hånden. Og sådan er ikke helt den festival, som jeg deltager i. Der er også nogen indimellem, det skal være, det er fuldstændig rigtigt, men det meste af det er sådan set bare at sidde ned 2 timer ad gangen, og så går man ud i 20 minutter, mens man løber til en anden biograf, og så sidder man ned 2 timer mere, og så løber man 20 minutter, indtil man når til en tredje biograf. Og sådan fortsætter dagen indtil klokken 8-9 stykker om aftenen, og så er der forhåbentlig tid til at få noget middagsmad, og så er det bare at komme i seng. Men det kommer også lidt an på, hvor festligt anlagt man er. Jeg er ikke så festligt anlagt, som jeg har været, så jeg holder mig til filmen, hvis jeg kan. Og hvis jeg skal sige lidt om, hvordan Cannes Filmfestivalen 2010 var, så vil jeg sige, at det var en lidt mærkelig filmfestival. Jeg har faktisk ikke set så mange film, som jeg plejer. Om det er den økonomiske krise, der er slået igennem, eller hvad det er, det ved jeg ikke. Men der var ikke så mange sådan store amerikanske film, der blev vist. Jeg synes, jeg har set nogen, som var rimelig gode, men igen, det var en lidt mærkelig filmfestival, og man har jo også kunne læse i aviserne, at folk har, filmjournalister og andre med forstand på den slags, har anset hovedkonkurrencen for at være en lille smule svagelig. Det er klart, det der var noget af det mest væsentlige for os i år, det var Armadillo, der blev vist dernede. Jeg vil sige, at i Cannes selv var der egentlig ikke den store sådan. Det var ikke en film, der blev lagt mærke til. Det var ikke ligesom, når Lars von Trier er i Cannes, så er det over det hele. Og han er også god til at sige nogle rigtig kontroversielle ting, så folk lægger mærke til det. Men vi har jo kunnet følge på nettet,
at det har skabt en meget, meget stor opmærksomhed hjemme, at filmen blev vist der, og også at den vandt en pris, selvom det ikke var en af de allerfineste. Og jeg vil også sige, at jeg var til den screening, hvor den blev vist første gang, og folk klappede og var meget begejstrede, og det gør de bestemt ikke i Cannes, hvis de ikke bryder sig om det. Så enten buer de, eller også så går de. Når man ser film i Cannes, kan man ikke altid regne med, at folk de opfører sig ikke. De opfører sig faktisk, som man ville. Hvis man gik ind i en almindelig biograf med betalende gæster, så ville man smide de gæster ud, der opførte sig sådan, fordi folk de kigger på deres Blackberries, de taler i telefon, de sms'er, de sover, de i det hele taget opfører sig anderledes. Mange går jo, hvis filmen ikke er god, så går man gerne efter 10-15 minutter. Er det en rigtig skidt film, så kan der jo sidde 50 mand, når man starter, og 15, når man er færdig. Så kan man så have en eller anden, enten at man selv faldet i søvn og har ventet til det er slut, eller også så har man af en eller anden grund synes, det var interessant at blive siddende. Så det er lidt forskelligt, men til Armadillo, der var der klapsalver, og folk synes, filmen var fantastisk, og det må jeg jo altså indrømme, og jeg synes også, det er en meget spændende film, og man er stille bagefter, når man har set den, så jeg håber, at den kommer til at gå godt i biograferne. Jeg synes, det bliver vældig spændende at se, hvordan den kommer til at gevære sig, og om den kan skabe noget debat, og om den måske også kan få et publikum til at gå i biografen, som normalt ikke ville gå ind og se danske dokumentarfilm, specielt ikke om sådan et alvorligt emne som krigen i Afghanistan. Hvad så jeg ellers, som jeg synes var interessant? Jeg så Wall Street 2, som jo er med en Oliver Stone-film med Michael Douglas, som jo er efterfølgeren til Wall Street 1, og man kan sige, at den er på det her tidspunkt meget, meget aktuel på grund af den økonomiske krise. Som toer synes jeg, at den er, ja, sådan er det. 1 og 2'er, der er som regel altid lidt forskel, så der er ikke så meget at sige om det. Så har jeg set en lidt anderledes film, som hedder Another Year, som er en Mike Leigh film. Den kunne jeg faktisk også rigtig godt lide. Meget sådan afdæmpet. Mike Leighs film er som regel altid meget sådan, hvad skal man sige, de taler meget, og det gør de også i den her. Handler om en familie. Man følger de 4 årstider, og så får man ligesom en fornemmelse af, hvordan den her familie har levet. Så har jeg været til et møde i noget, der hedder Europa Cinema, og det er sådan en sammenslutning af arthouse-biografer, altså sådan nogle, der kører lidt mere kunstnerisk repertoire, og den ene af de biografer, jeg er leder af, som hedder Repristeatret og ligger i Holte, den er medlem af Europa Cinema, så det var faktisk meget sjovt, og første gang jeg var med, fordi Repristeatret har ikke været med i den forening så længe. Så det gik der også en eftermiddag med. Så jeg af andre sådan lidt mærkelige film, så har jeg set, jeg har set en, der hed The Switch, som var en romantisk komedie med Jennifer Aniston. Så har jeg set en 3D-film med nogle små skildpadder, som hed Sammy's Adventure. Og så en meget, meget, meget mærkelig film, som jeg ikke tror kommer til Danmark, men som jeg bare var nødt til at se, som hedder Jackboots on Whitehall, som var en rigtig, meget mystisk animeret dukkefilm med Barbie-dukker og sådan lidt andre slags dukker. Og handlede om 2. verdenskrig og om, at tyskerne, der har besat England, og englænderne, de klarer sig ved at gemme sig bag Hadrians mur oppe i Skotland, og så kommer de vilde skotter og jager Hitler og hans folk på porten. Og det er der faktisk ikke kommet. Den er lidt politisk ukorrekt, tror jeg, især i forhold til, hvordan englænderne og skotterne ser på hinanden. Så den er meget sjov. Så jeg Route Irish, som var den nye Ken Loach-film, handler om Irak-krigen, om private contractors og deres opførsel i Irak, hvad der sker med dem, mens de er der, og hvad der sker med dem, når de kommer hjem. Den har jeg hørt skulle være købt til Danmark. Det er en rigtig, rigtig, rigtig spændende film. Skal vi se her en gang, hvad jeg ellers har her.
se en gang. Så har jeg set Fair Game, en thriller-drama med Sean Penn og Naomi Watts. Den kunne jeg også rigtig godt lide. Handler om en amerikansk CIA-agent, der bliver afsløret, fordi hendes mand har udtalt, han har udtalt, at fordi han har været på besøg i Irak før krigen, og der konstateret, at der var ikke nogen masseødelæggelsesvåben, og det har han fortalt offentligt, og for at stoppe ham, så han ikke kompromitterer den daværende amerikanske præsident George Bush, så afslører de hans kone, så hun ikke længere kan arbejde, og hendes kontakter i udlandet kommer selvfølgelig i fare. Rigtig udmærket film. Så det er sådan nok noget af det væsentligste, jeg har set. Jeg så også den nye Woody Allen film, You Will Meet a Tall Dark Stranger. Den er som alle andre Woody Allen film, og den er rigtig underholdende, så den kan man også godt glæde sig til. Og det tror jeg vist er det. Der er selvfølgelig et par stykker mere, men nogle af dem er forholdsvis ukendte på nuværende tidspunkt, så det er måske ikke så interessant. Ja. Og resten, det er sådan nogle, hvor man tænker, nå ja, det er smadret godt at have set dem. Det kan godt være, at man kan putte dem ind i repertoiret et eller andet sted, men det er i hvert fald ikke noget, som man skal løbe efter. Og det må man så sige i forhold til, hvis man lige skal vende tilbage til, hvad er det egentlig en biografleder laver, når vedkommende booker film til en biograf, jamen så er det lige så meget at vælge fra, som at vælge til, således at man sørger for, at det mix af film, man får i sin biograf, er det helt rigtige. Og nogle gange kan det godt være rigtig godt at have set alle de dårlige film også, fordi så ved man jo, hvad det er for nogle, man ikke så gerne vil spille. Det tror jeg var det for nu. Jeg håber, at I har haft glæde af at se den her lille video, og jeg håber at se jer i en af de 3 biografer, som jeg har tilknytning til, nemlig Empire Bio på Nørrebro, Repriseteatret i Holte og Bio Næstved. Og så vil jeg, velkommen i biografen, og tak fordi du gad kigge på det her.